Når man brænder for en ting, og man går rigtig meget op i det, og det interesserer en, så får man også en hel masse viden. Man bruger masser af tid på at sætte sig ind i alle mulige aspekter af det. Og lige pludselig, så vil man gerne fortælle til andre, hvad det er, der gør, at man egentlig brænder for det, på den måde, som det er. Og det kan være rigtig, rigtig svært. Men i den her lille video, der vil jeg gerne fortælle jer om, hvorfor jeg brænder for det arbejde, som jeg gør. Og hvorfor jeg synes, det er så vigtigt, at vi får opbakning omkring kampagnegruppen og KNUE, sådan at vi kan få ændret lidt på tingenes tilstand. Da kampagnegruppen startede i foråret 2015, der var det med det formål, at vi ville oplyse til herre og fru Danmark om, at medicinsk cannabis var en mulighed. Siden da, der er sket mange ting, og den 11. december, der besluttede de endelig i Folketinget, at nu er de til at sætte fokus på, hvordan medicinsk cannabis eventuelt kunne integreres i vores samfund. Jeg er i kampagnegruppen fra starten af lagt linjen om, at vi ikke arbejdede for en decideret legalisering. Vores primære mål, det var at hjælpe herre og fru Danmark, altså din nabo, din ven, din kæreste, med at få adgang til medicin, når de havde behov for det. Jeg har siden midten af sidste år arbejdet sammen med en gruppe mennesker, hvor vi simpelthen har hjulpet rigtig mange i gang med medicinsk cannabis. Der er masser af gode tilbagemeldinger på det her, og det får absolut mig til at blive ved med at gøre det, som jeg gør. Men lige præcis i den her forbindelse, der er der en historie, jeg gerne vil dele med jer. Da Birte henvendte sig til mig for godt 3 måneder siden, der var hun meget plaget af smerter og komplikationer i forbindelse med sin sklerose. Hun havde på det tidspunkt virkelig tabt livsmodet og sagde direkte, at hvis ikke medicinsk cannabis kunne gøre noget for hende, så var hun i tvivl om der var noget som helst mere at leve videre for. Birte var noget bekymret over prisen på medicinsk cannabis, også selvom det var de priser, der var lagt ud i Kronikerklubben, altså helt til den lave pris. Men for at pille den bekymring for hende, så lavede jeg en aftale med hende om, at hun i mindst skulle have det prøvet af, og finde ud af, om det kunne gøre en forskel for hende også. Det blev så starten på et 3 måneders forløb, hvor vi simpelthen har ringet sammen et par gange om ugen, og vi har grinet, og vi har grædt, og vi har været frustreret over de ting, der var i processen. Men fra starten af, der opdagede Birte, at medicinsk cannabis faktisk kunne gøre en forskel. Og da vi så begyndte at justere på dråberne, og hun efterhånden blev specialist i det selv, så fandt hun efterhånden frem til en dosis, der virkede for hende, og den melding den blev givet ind lige her for få dage siden. Nu vidste Birte, at livet det kunne være anderledes, og livsmodet, det har hun absolut fået tilbage. Birte er på de 3 måneder nærmest blevet specialist i medicinsk cannabis, i særdeleshed i forhold til sin egen krop, og hvad der skal til for, at hun både kan dække det på lang sigt, og hvordan hun kan bruge det PN, altså efter behov. Og det var dejligt at få meldingen tilbage til hende, eller fra hende, da jeg spurgte hende om, hvor meget skal du så bruge fremadrettet? Og hun kunne sige meget nøjagtigt, lige præcis hvor mange antal milligram hun skulle bruge, og af hvilken type olie. Men var det prisen værd? Birte havde i 3 måneder helt uhæmmet kunne bruge alle de former for medicinsk cannabis, som jeg overhovedet kunne opstøve. Hun havde fået lov til at eksperimentere og lege med det, få alle de forskellige nye produkter ind og få dem prøvet, både med den ene sammensætning og den anden sammensætning. Nu var det kommet dertil, hvor vi skulle til at kigge på, hvad koster så noget så egentlig? For Birte kostede det helt nøjagtigt 100 kroner om dagen i medicinsk cannabis, for at hun kan få en tålelig hverdag og stadigvæk leve med masser af livsmod. 100 kroner om dagen, det lyder måske ikke ret meget, men på sygedagpenge osv., så kan 3.000 kroner om måneden være meget svært at finde frem. De 100 kroner om dagen er vel at mærke for den uautoriserede naturmedicin, som bliver produceret rundt omkring. Når vi snakker om det medicin, som er godkendt, og man har kunne blive enige om i vores samfundsvæsen, så er den samme medicin, eller noget syntetisk noget, med samme indhold af CBD og THC, op på en pris på mindst 1.500 kroner om dagen. Spørgsmålet er så, hvem betaler regningen? Birte har i hvert fald ikke råd til det her med 1.500 kroner, så der vil nok komme et tilskud på. Men så er det også andre borgere, der skal betale den regning, det er. Og hvad er det så egentlig, vi betaler for? Vi betaler for, at politikerne ikke kan træffe en beslutning om at godkende de her naturmediciner, som vi kan se, der virker. Vi betaler reelt for den ansvarsforflygtigelse, alle har, at de ikke tør at godkende nogle ting derude, som kan komme borgerne til gode, før at autoriteter eller såkaldte specialister har givet deres besyv med.
Kig en gang på beløbet. Forskellen på 100 kroner om dagen og 1.500 kroner om dagen. De 1.400 kroner, der ligger ekstra der, det er det, vi betaler, fordi folk er vælsindede, at de forflygtiger sit ansvar over på andre og ikke kan træffe nogle beslutninger, og at vi alle sammen bare skal gå og vente på det. Og det er bare ikke godt nok. Her er et par eksempler på industrimedicinen, hvor store dele af det er syntetisk medicin. Det koster op til 20 gange mere i handelen derude, og beregninger fra sidste år fra vores eget projekt, det gør faktisk, at vi har fundet ud af, at vi kan producere nøjagtigt det samme, endda med flere gode indholdsstoffer for en brøkdel af prisen. Danske landmænd, de brokker sig altid over vejret, og i de senere årtier, der har de pivet rigtig meget over priserne på deres afgrøder. Et eller andet sted, så kan jeg godt have en mistanke om, at nogle af de danske landmænd, de må jo absolut være dumme eller uintelligent. For når det er sådan, at man tjener ca. 10.000 kroner per hektar, når man dyrker traditionelle afgrøder, og man snilt kan lave 50.000 kroner per hektar ved at gå ind og dyrke noget af den her nye folkemedicin, så er det ufatteligt i min hjerne, at folk de ikke allerede er gået i gang med at dyrke de ting. I 2015 der tog vi sagen i egen hånd og dyrkede selv en mark på 1 hektar, som var blevet godkendt. Det viser lynhurtigt, at det sagtens kunne forandre sig, og at slutproduktet det var helt fantastisk. Vi kunne simpelthen lave de her juicer, så folk kunne få deres cannabinoider til en uhørt lav pris. Ja, og så kommer en af vores risknaskere så hjem her. Han har selvfølgelig været i felten. Det ser flot ud, det der. Hun bliver glad, når du kommer hjem, min gode mand. Wow. Slutproduktet fra årets høst blev helt fantastisk. Vi juicede det hele og fik en super koncentreret juice ud af det med op til 20% cannabinoider. Og for Birte betyder det, at hun kunne have haft en hel måneds forbrug af medicin for omkring 1.000 kroner. Den her form for medicin er noget af det, vi i gruppen bag kampagnegruppen gør rigtig meget for at få masser frem i lyset af. Vi er i øjeblikket i gang med et lille projekt i Spanien, og har taget de første skridt til også at få tilsvarende projekter op at stå i Danmark. På den her enkle måde, der kunne vi få hele problematikken omkring medicinen, priser og kvalitet på plads. Men det er slet ikke nok. Et af de store spørgsmål er, om lægen overhovedet er interesseret i at få en medicin, som gør folk raske. Ja, svaret på det spørgsmål er selvfølgelig enkelt. Selvfølgelig vil lægerne gerne have noget medicin, der gør deres patienter raske. Jeg tænker mere på den side af det, der er med, at der skal være den her individuelle behandling af hver eneste patient. For medicinsk cannabis, det virker forskelligt over for forskellige folk. Der skal til den samme sygdom forskellige doser, forskellige sammensætning af de her cannabinoider. Og med de præparater, der ligger derude lige nu, der er der ikke mulighed for at lave de her gradvise justeringer. Noget af det, jeg personligt frygter mest med den kommende legalisering, det er, at der er så mange, der under deres autoritetsfølelse over for lægen, bare siger ja tak til Marinol, Bedrocan, Sativex osv., og går hjem og får det prøvet af, og så får de ikke tilstrækkeligt udbytte af det. Derfor mener jeg, at det er yderst vigtigt, at vi fremover yder et stykke arbejde for endnu mere oplysning og støtte og hjælp til de folk, som vil i gang med medicinsk cannabis. Derfor bør du støtte kampagnegruppen. I tiden, der kommer, der får vi masser af information, støtte og vejledning ud til syge og lidende i Danmark. I vil kunne finde os på Helsemessen. Vi laver vores Canna Sommercamp. Vi har vores Canna Weekend, vores Canna Café osv. og gør et kæmpe stykke arbejde for at gøre borgere derude opmærksom på, at der er et alternativ til det, som samfundet som sådan kan stille op med. I kampagnegruppen, der sætter vi liv over lov. Det gælder simpelthen at få gjort det, der skal gøres, når der er nogen, der trænger. Når der er nogen, der lider. Når det gør ondt. Når folk er ved at dø, så skal de have den hjælp, som vi kan stille op med. Tænk en gang over, hvor langt du vil gå, hvis det gælder dit barns liv. Hele vejen. Selvfølgelig, du vil gøre alt, hvad der står i din magt for at hjælpe dit barn. Sådan har vi lige kampagnegruppen. Vi gør de ting, der skal til, selvom vi bliver truet af politi og lov og magthavere og alt muligt andet. Vi stiller bare op til de ting, der er nødvendigt og der skal gøres. Og vi har brug for din opbakning. Så meld dig til
og støtte på den måde, som du kan. Tak fordi du kiggede med.